Jeg gider snart ikke gå mere, altså. Ej. Det der træ gad jeg godt at have også. Og så skal det der. Vi sætter fugle ind under. Nå ja. Så skal vi ind her. Det er lavet fucking meget om. Så ja. Vi er gået der. Så skal vi bare den her vej. Det skal da nok gå. Håber jeg. Vi skal snart dreje, siger jeg bare. Hold da kæft, de er nået langt. Der kan man skal dreje op af der. Ja, det skal vi også. Altså, de er nået virkelig langt. Ja. Altså, jeg håber ikke, at det bare skal være jord. Nej, jeg tænker, det skal være græsplæne til jer. Det håber jeg. Det er faktisk godt opstille. Godt græsplæne og det der. Det kan jeg også. Jeg kan huske, at der bare var mark. Det kan jeg også. Da Emil sidder fast. Det ligner angst. Silja, det er en pil. Det er en pil. Men du kender godt det der spray-agtigt, Ja. man kan spraye på. Ja, for eksempel. Det ligner jo angst. For eksempel på træer, hvor man skal fælde henne. Men jeg har i hvert fald set ude i en skov, der var i hvert fald det der spray på. Ej, se en mere. Nå ja. Og en mere. Et spor, Silja. Vi er på skattejagt. Det er mig part 6. Er der flere? Jeg tror, det er en eller anden arbejde. Jeg tror, det er der. Jeg tror, det er det en er eller anden nok. arbejde. Det er meget gerne, at det er en Ja, det er det ikke.